på festivalen, der prøver vi, eller på ambassaden her på campingpladsen, der prøver vi jo at gøre det så dejligt for campisterne at være kommet til Faaborg Midtfyn. Så det gør vi på alle mulige forskellige måder. Vi laver nogle små happenings, hvor de bliver opmærksomme på os, og så er vi generelt bare enormt solserende og prøver at løse alle de problemer, de må have, store som små. Og vi er efterhånden blevet som sted, som de kommer ind for lige at få lidt hygge eller få lidt hjælp til et eller andet. Hvis I kommer til mange noget, det vil sige pøller, solcreme, shampoo, hovedpinspiller og plaster, og hvad I kunne finde på. Det ved simpelthen, som er midt i min kommune. Som jeg siger, happenings, der har vi jo vores helt store scoop, har jo været Poul Eriks brunsviger. Poul Erik stod op i går og bagte, god nat, og bagte 38 brunsviger kager. Og i dag fandt han ud af, at det var ikke helt nok, så nu bagte han 60 til her til morgen, så vi har været rundt på pladsen med, og det er jo helt vidunderligt at stikke et lille stykke friskbagt brunsviger ind til folk, når de ligger i teltet og lige er vågnet. Som en kærlig hilsen fra Faaborg Midtfyn. Der må vi sige, at der er vi blevet taget godt imod, når vi har gået rundt med dem. Det har faktisk taget 3 kvarter, så var de udleveret alle sammen. Og der er efterspørgsel på flere. Det er lige en smagsprøve, så kan de smage noget fynsk forår. Så har vi også i morges, er der nogle af vores gæster, der vågnede op med en lille forhave. Og en lille hilsen fra os om, at nu har de jo fået have her, så må de ikke skulle blive lidt længere. Så det har været den her med, at de faktisk nærmest allerede er flyttet ind. Jeg synes, det er en fantastisk idé. Meget fin idé, kan man. Det tog lidt tid, før vi fandt ud af, hvad det drejede sig om. Jeg synes, det er en meget kærlig måde at lave kold markedsføring på, ikke? Ja. For det her er jo egentlig kold markedsføring, at forestå at køre et hus, ikke? Ja. Men det hele setupet er jo meget kærligt og heartland-agtigt. Og på en eller anden måde en meget sød og inviterende måde. Plus at vi får, altså cirka hver anden, der går forbi, stopper jo og begynder at indlede en samtale med en eller anden sjov kommentar. Vi har fået havesnap med en lille postkasse. Hvor har vi fået en have? Jeg ved det ikke. Nej, hvor er det? Det er sødt. Ej, hvor cute. Ej, jeg tænker lige, om der er post. Der er post! Der er post! Ej, hvad er det? Nisser! Det er nissebilleder. Det er kraftedet med god service. Ja. Vi flytter ind, drenge. Nej, jeg har flyttet. Jeg har flyttet. Jeg flytter sgu til Faaborg.